guys, the fucked up gamers here. Jeg skulle til at lave det på engelsk. Nå, fuck it! Velkommen tilbage til endnu en video, hvor vi tænker, vi skal have mere Bed Wars. Fordi, hvorfor ikke? En anden ting, jeg lige vil pointere, klokken har lige præcis rundet 20 minutter over 12 midnat. Så hvis vi er lidt trætte, så er nok derfor. Ja. Nå, ja. Anyways, nok snak. Lad os komme i gang. Elsker mit ansigt. Han er slet ikke selvglad, kan jeg høre. Lige 2 sekunder. Hey! Jeg skal bare se kvinder med real life. Det map der. Lille hint. Vi kan ikke lide det map, for vi plejer som regel altid at dø, når vi kommer over til Diamond Gen, så bliver vi raped. Ja. Yeah. Jeg har en idé, med fuck Diamond Gen, vi går direkte efter Emerald. Ej, vi skal over til hvorfor spawner der ikke noget? Okay, nu spawner den. Egentlig en okay flot farve. Jeg skulle til at sige, hvor fanden stod der rød foran mig, fordi vi samme hul der rød. Du var ikke lige vant til det. Nej, jeg er ikke rent med ved Jamen, vi får heller aldrig rød farve, altså. Jeg bygger til Diamond Gen. Der er allerede en, der disconnected. Ja, det var... Smag blokkerne der. Lad være. Manus. Hvis du virkelig gerne vil den havepine ham. Jeg smager blokkerne, mand. Ja. Vi skulle måske snart tage en 3v3 eller en 4v4. Og en 4v4. With fans, hvis vi havde nogen. Vi er pigerne. Du siger noget. Jeg tror faktisk, at sagtens vi kunne få dem med til det. Wow, hvorfor? Lag? Hvis det er det tror jeg sagtens, vi kunne få dem med til Det tvivler jeg heller ikke på. Det er nærmere bare det der med at fortælle mig, at det handler om PvP og sådan lidt rart. Så ved det nok ikke. Vi siger ikke noget. Wow. Så er der bare lidt det, de kan se det. Ja. Hvis I ser vores video. Ja. Vi er sådan meget ensomme. Vi har kun 2 piger, der ser vores videoer. Yes. Og jeg satte en blok forkert. Satans var. Regner med, man kan smide indstående med en træpik. Det kunne man fandme på. Wow, siger du også smider din pickaxe. Jeg skal ikke bruge den. Endnu. Nej. Jeg kommer tilbage med 4 diamanter. Bare for at gøre os OP fra start af. Bang. Bang. Kom tilbage med den værste ting, der findes. Surt opstød af ølsmag. Ja. Lugt, og du har ikke haft nogen endnu. Nej, ikke sur opstød af hverken ølsmag. Nej, du får bange til at drikke det. For bange til at drikke det. Jeg har fortalt dig, at jeg ikke kan lide det endnu. Endnu. Det er sådan meget sjovt med vores. Fuck er du på vej? Nå, midt. Så er det bare der i gang med at rushe blå eller hvad? Sikkert. Jeg er næsten derovre. Jeg skal bare have flere blokke. Fucking pop-ups, mand. Jeg hader dem. Kan du lige tjekke, om der er nogen over mig? Stå og holde øje med, hvor jeg er. Hvor er du henne overhovedet? Ja, det gjorde de åbenbart. Hi, bitch. Hi. Sej! Danke, du. Styr dig. Ja, Jonas. Seriøst. Hej. Sig lige til, at jeg ikke bygger forbi. Det er sådan en sjov fetish, jeg har. Godt, så sæt dig blok. Lortemus, mand. Lol, hvorfor ligger der seeds her? Lol, jeg havde seeds. Wow, invisible. Han har stadig sit armor af, det tror jeg lidt, man kan. Nej, jeg tænker, du bliver også, dit armor bliver også invisible. Ham det kan jeg ikke lide. Det eneste man kan se, det er dit sværd. Jeg er sådan lidt bange for, at han kommer og flækker os nu. Altså uden vi kan se ham. Ej, det var faktisk rimelig ondt at gøre. Han invispotter os bare med det samme. Grå er her. Over på vores ø? Ja, på vej over på vores ø i hvert fald. Kom da. Ja. Du kan bygge, hva'? Ja, til lykke. Hvor dum har han lige lov at være. Færdig. Blå ud, tror jeg. Fuck. Nej, det gør han ikke.
Nej, det Jeg er er blå helt ud. kom tilbage. Grå bliver lidt af et problem. De blokker vores island off. Er det dem, vi har at gøre med der? Fuck, jeg skal have blok, inden jeg kan komme over til dig. Seriøst? Ja. Ja, det kan man nok godt se, hvis du kigger på den lille forsejling-ting, vi lavede her. Jeg tror lige, jeg vil købe blocks. Bare jeg bygge tilbage til vores diamond generator. De er allerede løbet fra den igen. Hvor dumme har de lige lov at være. Jonas, prøv at kigge over mod blå af og se vores lille indpakning. Hey, hold. Wow! Investbot! What? Han fløj. Han har jump boost. Nej, hvad nu? Den kan jeg ikke lide. Tænder? Nej, min mor. Nej, vi skal holde kæft. Ja. Yeah. Noget nyt? Nej. Nå, jeg har seeds, dem ligger lige i kisten. Ja, jeg er tilbage på vores stiger generator. De har set mig. Hey dude. De har et enchanted træsværd lige frem. Hvorfor lød det virkelig som om du blev raped af dem? Det gjorde jeg også, men jeg fik ham ned på 1 hjerte. Så du må gerne få de smadret vores vej igen, sådan, you know. Nej, de har sgu opgivet det allerede. Seriøst? Ja, de er væk derfra igen. Køb lige en TNT til mig, Jonas. 1 TNT, hvor meget er det? 2, faktisk TNT. Hvor meget? Hvor meget 2 TNT'er? Ja. 10 guld. What? Det kan jeg sgu da ikke. Giv kiste. Ja, det har jeg lagt dernede i. Sådan det var det med det. Nå, kom du bare. Du kan få 1 TNT, og så kan jeg så starte forfra med mit iron armor, ikke? Kom du over midten så? Det er faktisk kun 5 guld. Ja, 2 sagde jeg også, men okay. Ja. Der. Jeg tror, du smutter over kanten med en fejltællelse. Så jeg fandme. Så dum er jeg dog ikke. Så jeg kværker dit liv, altså. Wow, vi har ikke engang golden fortune nu, det er sådan lidt pinligt. Brug for hjælp, eller? Jeg har kun 3 hjerter tilbage, fik jeg nu. Nå, det burde ikke noget problem, så. Wow. Hvem skød mig lige af der? Bare sæt. Løv. Get dygt. Ja, Jonas, du rusher dem med det samme, så kunne du nakke dig selv. Det skulle du have sagt. Prøv at tænke dig om. Ja, jeg ved ikke, hvad du render og laver. Og det kan være, du allerede har fucking iron armor. Fordi jeg har købt det. Ja, halleluja. Han er ved at bygge. Holder ham. Han skulle gerne være færdig. Han har 1 hjerte tilbage, seriøst. Yes. Run, bitch, run. Nej, run. kom. Vi kan tage dem. Jeg har meget liv. Jeg skulle til at sige, jeg har lidt liv. Yes. What? Jeg kunne ikke nå at skade ham 1 gang. Seriøst. Fed. Den er blevet trænet. Ligesom når vi PvP'erne er trænet op i en krog. Over mod dem. Bare over. Eller ved du hvad, jeg køber et stensvær. De er mit guld. Ja, fuck it, du må vente. Vi har deres island. Seriøst, jeg prøver også faktisk at spare sammen til noget her. Ja, du må vente. Ja, ligesom jeg gjorde hvor mange gange nu. Ja, hold. Stem for fuck. Og forresten, du har lige sådan en dejlig gave, der står derovre. Jeg har set ham, den lille fucktard. Så kom der. Han flygter mod midt. Det burde vi også. Forståeligt. Trap. Ja, smart vej. It's a trap. Jeg køber begge ting til os også. It's a trap. Jeg jagter ham på afstand. Det er til at siges. Men han skal bare ikke tro, han kan noget. Begge gror der stadigvæk. Hvad? Begge gror der stadigvæk. Bare fordi kasse så nakker jeg det. What the fuck, man? Jeg døde til hans egen golem. Men jeg dræbte ham. Godt så. Jeg fik ham. Jeg nåede at få ham. Ja, okay. Jeg havde kun et iron sword, eller et stone sword. Stadigvæk. Så, og det guld, der er i kisten nu, det er mit. Slap af din stemme, altså. Seriøst, et slag på den, og jeg har været død. Eller den har været død. Gå ind mod midt. Vi har brug for det. Hvorfor? Skal vi bruge emerald eller hvad? Ja, og du har måske lige fået en hel del. Ja, for der er også kister i.
Jeg er træt af at rende rundt med... Hvorfor gemte jeg ikke en emerald op, så jeg kunne købe diamantarmor? I stedet for at vælge at købe diamantsvær. Nå, vil du have et svær eller? Værsgo. Det var dig. Så klog er jeg. Ja. Du vil skide dig selv ihjel, fordi jeg kommer over til os igen. Jeg mangler et stykke guld. Ja, så vil jeg købe det der, sådan der. Der. Finally. Nå, jeg begynder bare at rip mit, fordi jeg kan. Ja, ja. Eller jeg prøver på det i hvert fald. Fordi jeg kan dø. Yes. Hey, har du lootet Grey? Var det der, du fik det helt fra? Magnus? Så se. Kan det godt besvare det Jeg er grå, det har jeg været. Godt. Det der med, når du står i FK lige midt det hele, det er bare sådan meget godt. Meget smart. Yes. Og især når du ved, jeg kommer. Kommer du. Ja, styr dit ordsprog, mand. Man ved ikke, om det er små børn, der sidder og kigger med. Ej, jo. Så, ro på. Interne joke, OP. Eller noget. Eller noget. Ja, noget. Og jeg mangler mit spamklik. Du kan sagtens spamklik, Jonas. Jamen, det gør ikke nær så meget. Jo, det gør. Okay, så skal jeg putte nok snart lade en rage-click mode. Marco. Ja, Lad være med at gøre det inde på mig, eller på Hypixel. Så bliver det bare sådan lidt bandet. Bare lidt, der har jeg prøvet. For så klubber jeg nemlig. Ja, det værste af det hele, det er ikke engang, fordi han gør det med vilje. Det var bare mig, der lige sagde, at han skulle blive bandet, så blev han bandet. Faktisk ikke engang. Okay, det var seriøst pinligt. Jeg har lige købt vores anden Forge upgrade. Først nu. Ja, først nu. Aquabelt er destroyed. Jeg er tilbage mod os nu. Jeg går mod Pink's Diamond Island, hvis jeg havde nogle blocks. Det burde jeg ikke engang behøve. Du er i gang med Aqua? Ja, jeg er jo ved at falde over kanten. Eller jeg var ved at dø. Så hopper jeg ud over kanten og smider min diamanter, så de ikke får, eller emeralder, så de ikke får den. Jeg havde 10 emeralder. Altså. Au! What? Jeg begyndte at have deres Invispot. De er faktisk en klog en, der gør det. Ja, men stadig. Jeg burde lære at rende ud med andet end træsvær. Måske jo. Og så er det mig, der gør nøjagtigt det samme. Ja, nu ved I det mindste, hvor jeg har det fra, ikke? Emerald tier 2. Federen. Ej, det går ikke godt i det her spil, jeg ved ikke lige hvad fuck. Det går bare ikke særlig godt. Men i det mindste er vi stadig i vores sag. Pink Team Eliminated. Deres Diamond Island er vores. Håber jeg. Jonas, vi har da deres Diamond Island. Allerede en jo. Ja, jamen, jeg mener, det går lidt hurtigt med 2, og nu hvor vi sådan er sådan lidt bagud med diamanter, så... der Han får åbenbart meget store støder på, når han snakker om diamanter. Og jeg er lidt bange for at sidde ved siden af ham lige nu. Lukket. Nej, jeg bliver butt-raped lidt bare lige. Jeg har set det, jeg er på vej tilbage. Bare vi mødes i basen. Hold ud til det, så længe du kan. Jeg lige popper, jeg har dog 4 emeralder på mig. Som ikke er... Han blå op og seng op. Den er noget, jeg skulle lige til at vende mig om. Fucking løgn, mand. Den ene ud af kanten, den ene ud af kanten. Den anden ud af kanten. Du ved det mindste at købe heal på, så vi er... Og det var final kill. Jeg havde... Jeg fik begge to final kill på dem. Ja, I know. Nå, Jonas. Mhm. Look at my armor is amazing. Du har de armor, har du ikke? Yep. Spasser. Sådan cirkus. Wow, hvem er det, der har fucket vores vej op, mand? Prøv lige at bygge noget, der faktisk kan gå over. Emerald Forge, smukt. Tilfreds? Ja, det ved jeg ikke, jeg har ikke set det nu. Giv mig lige en dia. Jeg er lige på vej ud til at samle med jeg skal nok komme tilbage med Jeg det. se. Look at my night, bye. What? Det er typisk, er det ikke? Død du? Nej, prøv lige at se min skærm. Hvis jeg nu sniger mig over på Aquaspace.
kunne også bare prøve at se, om jeg kan nakke emeralder. Dungy. Diamond. Jonas, vær klar til at look in the chat. Ja, du køber et eller andet. Mhm. Hvad køber du? Det er smukt. Det er virkelig smukt. Og så gør vi det sådan her. Der. Nå, skal vi være provo og prøve Raven Island? Ja, jeg skal lige tilbage først. Jeg skal love dig at købe noget først. Det skal jeg nemlig også. Der. Ej, en golem. Please, lad mig få den her. Ja, jeg er også genial at købe. Hey, det er kun også mod grøn. Jonas, der ligger en diamantpick, eller en diamantpick med efficiency 3 i pickaxe, eller i pickaxe-kisten. Yes. Kan du snakke? Holy fuck, det gik dårligt, det der. Ærligt talt, nej. Hvis jeg fucker op nu, så bliver jeg sur. Jeg har 8 emeralder på mig. Jeg dør grin. Jeg skal bare have 2 mere. Men nu har vi Molten Forge, så det burde ikke blive noget problem. Jeg har lavet en, så. Ja. Og så sprang jeg lige op fra 2 til 5, ja. Ja. Og så var jeg heldigvis ikke bot-rapet mere. Jeg tror bare, det er sådan lidt der. Sharpness. Så går jeg efter grøn nu. I like it. I like it. I like it. Så jeg mangler 1 emerald. Der synger jeg stadig dækket i. You fucking kidding me, Jonas, prøv at se, hvad der synger stadig dækket i. Kan du ikke April? Ja, jeg skulle lige til at sige det. Altså, sådan lidt, yes. Så lad os håbe, de kan trap. Det har de. Ikke. Jeg har den der. Og så har jeg sådan en her, så har jeg sådan en der. Oh my god, løb! Nej! Magnus! Jeg hjælper dig. Ja, I guess. No. Time to get wrecked, son. Ja, så måske skal jeg lade mig stå her. Mig som er lort til PvP og sikkert faldet ud over kanten på vej derover. Ja, lege med dem eller hvad? Nej! En af dem fandt ud over kanten af sig selv. Seriøst. Oh my god, det er en mod En mod en. Hvis du taber den her, du får en losing. Det gør jeg ikke. Jeg har de. Tjek, hvad han har. Så jeg tjekker, hvor han er henne. Seriøst? Kom nu, spil. Hey, emeraller, har du emeraller? Nej. Vi skulle midt og tage emeraller. Hvorfor? Enderpearl. Ja, jeg tænker bare at gå ind mod. Ja, okay. I guess I could. Jonas, jeg er død, så du kan lige så godt lade være med opgraderet. Det gælder lige så meget for mig selv. Jeg vil gerne have noget prod. Jeg hader den gang imellem. Du sagde selv, hvis jeg taber for en losing, så... Stemme. Jeg gider ikke have min mor skal ringe til mig. Ja, og han er allerede midt. Han kan bare prøve. Han er midt med potions. Hvilke potions? Hold øje med ham. Jump boost. Han har jump boost, og det tager sådan 30 minutter. Du må bare bag Shift. Ja. Han er på vej område til. Det er fint. Han har leder seriøst. Har han en knockback stick? Det ved jeg ikke. Jeg kan se Han blocks. kommer nu. Nu, og så bare. Bagved. Så det havde du nok ikke regnet med, hva'? Hvordan? Fuck, kom her. Skal jeg prøve at gå efter ham? Ja, jeg løb efter ham, bare løb efter ham. Nej, se, nu slår han mig bare ud over kanten. Ja, hvis du rammer ham først, så slår du ham ud over kanten. Nu, så. Ja, lad ham bare være. Boo, nu. Jeg har ikke nok. Eller, Han kommer. Bare lad som om... Bare gå ind. Han kan se, du gik derinde og bare gå tilbage og lad som om du skulle til at købe. Så jeg til, når han kommer. Catch me. Nej, never. Bitches. Han kommer tilbage. Han er på vores ø nu. Har set ham. Han prøver virkelig. Han vil gerne have det. Lige så snart han... Hey, Jonas, begynder at fjerne sten. Nej. Jo, kom nu. Fordi Svend hopper forkert, så hopper han forkert fejl. Jo. Det. Så dør han. Kom. Så kom det. Du er inde på øen. Yes. Jeg er ligeglad. Han smadrer sin egen vej derovre. I princippet tror jeg sagtens, du kan lave jumpet. Tralalala. Du kan sagtens lave jumpet, hvis jeg nu kan snige ind på ham. Hvor meget koster en April? 4. Dia eller Emma. Den får jeg så forhåbentlig snart, ikke? Ikke. Hvor er han henne? Jeg mister ham igen. Og han står og...
Grå sø. Grå. What? Det skulle da tæt på. Ja, det er den ø, han var ved. Han er dia nu. Han er dia. Han er dia midt, og han har ikke jump boost. Men han har dia svær nu, eller hvad? Nej, han har heller ikke noget dia svær. What? Hvorfor siger du, at han er dia? Han var på dia-øen. Han er på ø nu. Nå. Spade. Ja, nu løber han over at rape vores ting. Fedt. Det er lige meget, der er ingenting. Hvis du havde blevet der, kunne du have nakket ham med det samme. Så hvis du er noob, hvordan går PvP? Jamen, jeg er ikke god til PvP, for fuck. Få ham til at blive der. Nej, det er sådan der. Jeg spektater din spade. Ja. Han kommer nu. Kom da. Så kom da. Hvis han blokker mig, så er jeg færdig. Nej, du er ikke. Skal jeg bare gå all in, og så hoppe? Ja, styr din stemme først og fremmest. Og så, jeg bare går all in. Du kan sagtens vinde, den er skæv, og jeg kommer til at stå skæv på den, til vi Er bare du skal sikker? tilbage. Ja. Så kom da. Så. Seriøst? Hvem der først? Det gør jeg. Prøv at se min score. 13. Oh my god, jeg er Gud. Du behøver ikke skulle GG herinde. Du får ikke ekstra for det alligevel. Ja, stadigvæk. Det er ikke en pæn ting at gøre. Jeg er fucking Gud. Og igen 21 minutter. Ja, jeg havde de armer på, så klart, jeg dør til sidst. Nej, I dør instant alligevel. Ja, okay. Nå, yes. Og Nå, det var ja. også det for denne gang. Og Ja. vi takker af, og så... Prøv at stop. Hvad lobby er du i? Sidste. 43. Tak. Vi er sådan meget... Nå, du skulle lige skifte. Ja. Typisk. Ja, Hvorfor det er faktisk fuck har jeg det jo det i hovedet? utroligt. Vi har faktisk tænkt os at lave en outro den her gang. Jonas, mit hoved. What? Hvordan? What? Nej, fuck Tart, lad være med at følge efter os heroppe. Det er mig, der står. Nå, Ja, nå. ham. Nå ja. Tak fordi I så med på denne afsnit. Og Seriøst. så har vi lige en fuck-tart bag ved os. Donkey Kong. Ja. Tak Nå, for at I gad at kigge anyways. med. Ja, jamen, ja, hvad fanden er der at sige? Bye bye. See ya! Se jer i næste video. Gud.